Der er 11.246 ansat på det område, man kan kalde social beskyttelse i dag, i forhold til, da statsministeren blev statsminister. Og det er jo derfor, at det hele forekommer, hvis transportministeren lige må blive bedt om at lade være med at sidde og råbe til mig. Okay? Jamen altså, jeg bliver simpelthen distraheret. Det her er jo ikke tog til tiden, det er tilråb til tiden. Ikke? Og vi går ind for tog til tiden. Men tilråb til tiden, det er stærkt generende. Vi giver hr. Lars Løkke Rasmussen nogle sekunder ekstra. Og det tilråb er ikke efter forretningsordenen. Latter er velkommen. Så nu kan transportministeren vælge at grine i stedet for. Og jeg kan se, at transportministeren smiler. Det er også godt. Jeg blev bare lidt distraheret.